shit! Ej, er du okay? Ja. Ej, jeg ramt! Nej! Space, nej! Ej, jeg ved at kigge på væggen, tror jeg. Er du ved tag? Er du ved tag? Åh, blokkæs med grønne! Åh, du kravler over her! Ej, ja, pas på med det! Ej, Space, gå ned! Gå ned, det er så! Du bliver flamflækket, mand! Ja. Han er lige der! Spays! De er inde bag muren her, kan vi kaste en granat? Oh shit! Ja, de er derinde, Spays! De er derinde! Kom over! Kom over! Hey, bum! Hvad tager jeg med god tid, mand? Er du sindssyg? Vi er her. Hvad så? Skal du ned? Jeg ved faktisk ikke. Det var en dum idé, var det ikke det? Kom med os. Og herned. Nej! Du fuck! Hvad fælder? Og hvad sker der? Ej, det spillede altså godt. Ej, hvad skete der? Bente! Bente! Hvor blev du af? Base, hvor er du henne? Base? Ej, lad os være der! Ej, Space! Jeg er fucked, jeg kan ikke komme op herfra! Jeg kan ikke komme ned herfra! Space, jeg ligger død på jorden! Det var færdigt! Jeg skal kaste en her ind. Du tror, der er en der, ja. Tak, giv mig. Ej! Åh, oh, det var det sygeste, jeg har set længe. Han var ikke underlejret med Mission Impossible, hvad bændte det? Inspektor. Nå, det var sådan, den lød. Hvor fanden kom det fra? Det var slet ikke Mission Impossible. Det var ikke meget Mission Impossible. Der er en ovenpå. Op på loftet! Jeg må få hjælp! Er de for en granat, de gør så? De er oppe på loftet. Kan de få den at bide lidt på? Gå ind! Lad mig gå ind! Pas på! Mig? Jeg er ramt! Det var bare en prank. Kast en granat! Ej! Ej, den røg lidt forkert. Åh! Undskyld! Hvad dræbte? Vi sender hende lige ham op. Nej, vi venter til, at der dør. Hvorfor dræbte du ham? Ja, han gik ind i min græn. Fik du ham? Hvem fik du? Det er Bente! Han kommer løbende og siger lululululu. Så er det sgu da klar, når han bliver skudt. Det lyder som en afrikaner, Bente. Du er sort. Så bliver du sgu da skudt. Hvor er det henne? Hvor er det op? Jeg bliver død, der. Så må du lige... Jeg kan lige kaste en granat op her. Ej, lad være med det. Ja, det gør jeg lige. Jeg tror ikke, du granat. Jo, se, du er fantastisk. Jeg er god til den med granat. Åh, shit, granat!